Hej og velkommen til visning af vores film og fortælling om konflikthåndtering via giraf og ulvesprog. Vi har glædet os rigtig meget til at vise jer vores stopmovie i Lego og til at fortælle jer lidt om baggrunden og meningen bag filmen. I de næste 20 minutter der vil vi komme med vores bud på, hvordan giraf og ulvesprog kan anskueliggøres og italesættes for elever i indskolingen, og hvorfor det er en god idé. Vi vil kort fortælle om rammesætning, afgrænsninger og definitioner. Dernæst vil vi vise vores film og lidt om, hvordan vi tænker, den skal bruges. Teorien bag giraf og ulvesprog vil blive udfoldet, og vi vil komme ind på den underliggende kommunikationsteori omkring sproget som virkemiddel. Endelig vil vi runde af og perspektivere. En konflikt den definerer vi som en uoverensstemmelse mellem to eller flere parter om noget. Der skal altså være mindst 2 personer involveret, og de skal være uenige om et eller andet indhold eller en handling. Den overordnede kommunikative rammesætning i vores opgave og vores film er sproget som mulig konfliktoptrapper og konfliktafspænder. Altså brugen af sproget til konflikthåndtering. I arbejdet med filmen der forudsætter vi, at eleverne allerede har haft en introduktion til giraf og ulvesprog. De har altså allerede en vis forforståelse. Folkeskolens formålsparagraf den nævner ikke konflikthåndtering direkte, men at eleverne skal lære at håndtere konflikter, det ligger implicit i formuleringer i formålsparagrafen som, at eleverne udvikler erkendelse og fantasi og får tillid til egne muligheder og baggrund for at tage stilling og handle. Eller at forberede eleverne til deltagelse, medansvar, rettigheder og pligter. Vi har som nævnt lavet en film til brug i indskolingen. For de mindre elever, så sker formidling og læring ofte bedst via rollespil og let forståelige eksempler. Hertil er film med indflettede og efterfølgende spørgsmål og undringer oplagt. Det er sådan en film, vi har forsøgt at lave. Vores ledetråd har fra starten været, at vores film skulle være brugbar. Altså den skulle kunne bruges direkte i undervisningen, og gerne allerede i morgen. Filmen den indeholder en lille kort introfortælling, og så 3 forskellige eksempler på konflikter og på sprogets betydning for de her konflikter. Det er således tænkt som et didaktisk værktøj, i det filmen skal pauses ind imellem. Her kan klassen så diskutere og komme med bud på det videre forløb i konflikterne. De små filmbidder skal altså være med til at vise forskellige måder, som eleverne kan tale på i en konflikt. Rigtig god fornøjelse.